Er du klar, Nico? Nu skal vi sætte med ned, du. Prøv at se de her træer. Booyaka! Det bliver lækkert, det her. Det bliver voldsomt. Det bliver voldsomt. Der er sgu lige en, der hopper derved. Det er sygt. Tjenesten præsenterer BS og kuffertpigerne fra Deal No Deal på afvejen. Hej kuffertpiger. Så står vi her i Ecuador ved Amazonflodens ufremkommelige regnskov. Hvad? Altså, skal vi åbne kuffert? Stille! Nu skuffer I mig, piger. Jeg har prøvet at åbne kufferter i mange år. Det er ikke nogen udfordring for mig, vel? Prøv at sætte jer ned her, Knut. Sammen med mig her. Det er altså ret svært i kjole. Ja, høje hæle. Skal vi ikke holde kufferten frem, så man kan se den? Hør her, piger. Vi har en lang dag foran os. Stiletter og blandkjoler, det er ikke praktisk her i Ecuador. Nej, man vælter hele tiden. Altså, jeg har væltet 2 gange. Hvad skal vi så på? Hvad siger du? Bag den farlige alligator, den angriber. Det er fandme man against nature, det her. Ja. Det bliver voldsomt. Langsom kuffert nummer 5 i alligatorens mund. Skal jeg åbne kuffert? Skal vi køre? Ved du hvad, Annika? Skal vi lige ud af den her? Jeg troede, vi havde en klar aftale. Det er voldsomt, det her. Jeg har åbnet flere kufferter.